Hej sammen, og velkommen tilbage til Et Kig På. I denne omgang, der kigger vi på Company of Heroes 2. Company of Heroes 2 er efterfølgeren til et af de bedste RTS, altså real-time strategy games, der findes. Efter min mening i hvert fald. Og jeg synes, den gør det rigtig godt. I det normale Company of Heroes, altså det første, der spillede man som tysker og amerikaner på Vestfronten. Og det var et sindssygt godt spil. Jeg har puttet så mange timer i det. Det var det første sådan rigtige strategispil, jeg havde til computer. Og nu er de simpelthen tilbage på Østfronten, hvor man spiller som russerne og tyskerne. Og det er vildt fedt. Spillet er indtil videre i beta. Det vil sige, at spillet er ikke færdigt, så derfor er der nogle bugs i det gameplay, I ser. Og jeg tror faktisk, det er en åben beta. Det vil sige, at alle sammen kan gå ind og downloade det på Steam. Og så prøve spillet, og så vil jeg varmt anbefale at købe det, hvis I kan lide nogle af de gamle Company of Heroes spil. Af de nye ting, der kommer, er der jo selvfølgelig det nye hold, altså det vil sige russerne, som kan spilles på mange forskellige måder. I det gameplay, I kommer til at se her, der spiller jeg dem sådan, hvor jeg kun køber de dårligste infanterister, og så tager jeg bare udstyr for tyskerne og sådan noget, og køber noget... Nogle få antitanksguns og sådan noget selv. Det synes jeg er en sjov måde at spille på, fordi det er faktisk sådan historisk korrekt. Det var sådan, de meget kæmpede. Tag alt det, I kan tage og sådan noget. Så det synes jeg, er rigtig sjovt at spille. Men man kan spille det på mange forskellige måder. Og der er kommet en masse måder, man kan customize sin egen gamestyle. Sådan, så det passer bedst til dig. Du kan få sådan nogle opgraderinger, som gør, jeg for eksempel opgraderet. Sådan, så at mine conscripts, de har bedre beskyttelse og sådan noget. Og det synes jeg er virkelig fedt. Man kan også give sine tanks forskellige slags camoer og sådan noget, som man unlocker efter level og sådan noget. Det giver en hel masse ting at gå efter. Og det er selvfølgelig sjovt at kunne lave forskellige slags setup, som er bedre til forskellige slags spillestil. Man kan lave en, som er meget baseret på, om man får elite infanteri, eller nogen, der er baseret på, at man får rigtig... gode tanks og sådan noget. Og det synes jeg, det er virkelig fedt. Jeg kan virkelig godt lide det. Men andre store ting, der også er, det er, at man kan, en soldater nu kan kravle over cover. Det vil sige, i stedet for at skulle løbe hele vejen udenom eller springe hul i det, så kan de kravle over små hegn og sådan noget. Og det synes jeg er virkelig fedt. Så kommer der også snestorme, hvis det er snemaps, hvilket også afspejler Østfronten rigtig godt. Og det vil sige, at man skal huske at bygge bål og sådan noget. Der er høj sne, som er svær at gå igennem. Hvis ens mænd kan fryse ihjel, hvis de står for meget stille, eller ikke er ved siden af et bål eller ind i et hus. Så det kan virkelig, og hvis man er virkelig under angreb og sådan noget, så lige pludselig går der en snestorm, så kan du nå at sætte dit forsvar op, og fjenderne angriber ikke nær så meget. De angriber selvfølgelig lidt, men det er meget en risky business, hvis du ikke kan nå at få fat i et bål. Så det synes jeg er en virkelig fed ting. De to hold er forholdsvis godt balanceret indtil videre. De er selvfølgelig stadig i gang med balancering, og derfor, når man er med i den åbne beta, vil jeg da sige, det er en god idé at skrive til dem, hvis man får... Nogle gange så fik man sådan, så spørger den, hvordan var AI'en, altså computeren imod dig her? Kunne du godt lide den? Var den for svær? Var den for nem? Og så selvfølgelig svare på det, hvis I spiller den åbne beta, for at hjælpe med at gøre spillet til en bedre ting. Men ja, de to hold er rigtig godt balanceret, efter min mening, og de giver nogle fantastisk sjove kampe, i hvert fald mod computeren indtil videre. Jeg har ikke prøvet at spille det mod andre, men jeg har spillet det sammen med Peter og sådan noget, og vi har hygget os rigtig godt og grundigt med det, og det er faktisk meget forfriskende efterhånden, for jeg var blevet lidt træt af det gamle Company of Heroes, fordi jeg simpelthen har spillet det så mange timer. Så det er meget forfriskende. Og Company of Heroes, det ligger så sådan en mellemting mellem, altså, sådan nogle arcade RTS'er, og så sådan noget som Men of War, som er rigtig, rigtig, kan være rigtig, rigtig svært. Men ja, jeg vil egentlig bare... Lad os se i det live gameplay nu sammen med Peter og Henrik. Det er en ret lang omgang, fordi sådan er det i RTS's. Men der sker en hel masse, og jeg løber selvfølgelig med min conscript build her, hvor jeg mest bygger conscripts. Jeg bygger nogle få guardians på et tidspunkt. Men jeg synes faktisk, det fungerer meget fint. Jeg har selvfølgelig virkelig mange tab, men det er ligesom også en del af det at være russer. Men jeg vil håbe, I nyder det live gameplay. Husk at skrive i kommentarerne, hvis I synes, der var noget, jeg manglede at snakke om angående spillet her. Og så nyd det live gameplay. Giv mig noget feedback. Det vil jeg meget gerne høre. Flamethrower squadron. More units are here. Jeg kan godt tage på den her. Okay, Henrik. Vi vil have det fuelpunkt. We are ready. Det vil være meget dejligt at få det. Og musikken er høj. Yeah.
fresh comscript has arrived. Okay, he's probably stone at the other end. He follows back. Soldiers ready. Aye! You must go. Vi mister det fuel punkt der. Hvorhen? Dernede. Jeg sætter mig ind dernede af også. Ja, vi får ikke noget ammunition lige nu, fordi det er blevet cuttet af. Plus de også prøver at overtale lortet. Jeg skal også have købt den her weapon support center. We will build it. We will claim it for the motherland. We will claim it for the motherland. Squad standing by. Retreat for the motherland. Drop over the hjælper herop. Hov, oh, de der, hvad hedder det? Oh god. Au. Turn them to ash. Ah, fuck. Okay. Jeg kan desværre ikke holde det evigt. Hold så flammekaster. Det var bedre. Okay, vi har brug for hjælp herovre. I know. Jeg prøver bare at holde det så længe jeg kan. Så længe, men... Jeg bruger dig flammekaster. Åh, bøn, baby, bøn. Okay, så herovre. De er faktisk ret gode, man kan købe sådan nogle mærkelige tropper her. Pas på. Nå, du er ikke der. Op og få fat i de der ammunition på en igen. Jeg ved godt, vi får dejligt meget ammunition lige nu, men vi kan godt altid bruge mere. Pas på med at få muteret helt herop. Jeg ved, hvad jeg laver. De der, de skal hjemme af. Conscript, det er meget super stærkt nogle gange. Where do they need us? Red Army, at your service. God. That point must be secure. Mange problemer. Here we go. Jeg har ikke mit weapon support center. Oh fuck, de er allerede tanks nu. I det tilfælde. Hvad er det for noget sang, der kører lige nu? For Stalin! God, den mænd kommer til at dø nu. Oh, for der vent. Take that gun for the fatherland! As you say, motherland. Okay, the machine gun. We are moving. Yes, I need you to reinforce. Heavy machine gun team, prepare for combat. Stay here. Ah. Ready! Incoming round! Men enhed der døber for mig. Virkelig problemer her. Det har vi. Jeg køber field gun og sætter frem. Jeg har en MG, den burde godt på. Jeg kommer ned med noget, ja, ja, der er lidt... Jeg har snart råd til en T-34. En T-34. Det kunne være meget dejligt. For Stalin! Okay, jeg får snart en anti-tank. Det er faktisk... That we have ordered us PPS edges. Get that flamethrower to the front. The enemy has cut off a sector. We have a new unit. Ooh, okay, det koster 45 sådan en der flygtsang. Hvad var det der skød der? Oh, det er en ting. Fuck. Åh, oh, den opgraderede til flamethrower. Okay, godt. Sådan. Åh, oh, min anti-tank-tone var godt. Hey, T-gun, move.
enakket motorskydder. Get that sector for command. Der er nogle mænd her over et sted, og de der, de skal ikke der. We are away. Taking fucking fire! Use a grenade! Granada! Væk med jer, væk! Altså, kast nogle håndgranater på den. Åh! Oh! Det skadede fucking meget. Og den døde herovre. Det er en idé at opgradere anti-tank-granater. Opgradere dem? Ja, til ens conscripts. Og kæft, de skader meget. Nå, ja, der var happen. Nå, ja, det har jeg allerede. Jamen, de er bare vilde. Oh shit. Reinforce that. Jeg kan ikke holde så meget mere heroppe mere. Hvor? Det vil være lidt slut. Flamethrower dem for satan da! Nu kommer mine mænd op. Jeg occupier det hus, der er derovre med min flamme, eller med min MP. Nå, men det lader til, at jeg skal spamme God's Rifle Infantry. Oh, oh my god, det gjorde jeg. Min MT er inde i huset herovre. Jeg ved ikke om de kan... De kan vel godt skyde ud af det. Yes, yes. Jeg tager vi roligt. Sådan er jeg bare lavet til, at de skal tage alt, hvad tyskerne kommer i nærheden af. Ja, ja, vi skal bare tage alt, det er sindssygt her. Hov, herovre. Hvor fanden er min tank der? Den ser ikke alt for kraftfuld ud. Jeg har brug for hjælp i midten herovre. Jeg har selv skud. Nu gør jeg det, at jeg bliver nødt til at trække den der spade, der mister jeg for mange mænd. Kommer med min tank. Den kan vist godt nok noget af det. Du siger bare til, når jeg skal rykke de mænd, jeg har her mere længere frem. Ja. Nu skal du nok bare blive, hvor de er. Ja. Jeg vil prøve at få fat i nogle af de der ammunition-punkter heroppe igen. Okay, tyskerne kaster også en granat på mig, men de skader ikke en skid i forhold til, hvad jeg skal. Aha. Oh fuck. Er fjenden ting hernede i vores eget? Shit! Jeg sætter nogle mænd op og hjælper dig. Hør nej, mit tank du! Oh, jeg har en antitank på vej op og stå heroppe. Ja, det var det, de havde. Yes, nu har vi været. Skal have flere conscripts. Flere conscripts. Ja, det er min... Talt meget om mine... Og hvad? Helt sikkert, jeg tager den der MG42 her. Gør det. Selvfølgelig, det er, vi er russere, vi skal bare tage alt, hvad vi kan. Alt, hvad vi kommer i naderne af. Er der ikke nogen, der lige kan nakke den der åndssvagt tank, der er inde i basen op til mig? Jeg er i gang. Okay, den er død, den er død. Okay, ellers havde min conscript taget den. Lige der. Vi har et ammunition point, det er faktisk dejligt lige nu. Jamen, jeg vil stadig gerne have, at vi kunne komme lidt længere ned. Til det der fyldepunkt. Jeg tager alt, hvad jeg kommer ned af. Hov, der kommer min conscripts. Mangler to fuel mere. To fuel mere. Kom nu. To fuel mere. Så kan jeg købe fucking.
dropping a grenade on that bastard. Lol, det var mine conscripts, der tog. Hvad fanden tager de nu? Altså, bare træk dine mænd væk deroppe, hvor du har med mig. Jeg skal nok klare mig. Hold kæft, de kan ikke lide mine ting her nu. Altså, skyd med den MG, mand. Get in the vehicle! Det er en af de to, mand. Få det lort væk, den har brændt 19 af vores venner. Åh nej, Skyfire. Fuck. Åh, det er så forfærdeligt. Nej, lad nu være! Altså, du har nogle mænd, der bliver brændt ind i et hus. Jeg forstår egentlig ikke, hvad der er inde. Ikke skyde. Ja, det gør jeg ikke. Hvad skete der dog lige? Det ved jeg ikke. Jeg kan komme til at lave Skype-faren. Derfor er jeg altid på røde pil. Jeg lavede ikke Skype-faren der. Nå, det sagde du bare, når vi var før. Det er før, men det var da ikke nu. Okay, sorry. Der er forskel på før og nu. Oh fuck, han går ned. Oh! Throw again! Okay, Kasper, kom så, vi skal have den molotov over på den der motor. Yes, var det godt. Boom, tag den syn. Der out of control. Jeg kan godt lide, at mine mænd bare løber lige hen der, hvor jeg smed en molotov. Good job. Shit, det der hus, det brænder godt nok, det du var inde i, så det var godt, du fik dem ud. Jeg har ikke fået dem ud. Så er de selv gået ud. Han var så døde. Nej, de står der da. Ja, okay. Jeez, Axel, jeg kan ikke holde med, hvad jeg er på midten mere. Nej, jeg kommer over med nogle mænd, så. Hey! Your command? What are you looking at? Take it out! Light machine gun MG42 herovre, luksus. Use it well. Jeg prøver bare at holde basen fra de forskellige indgange. Hvad hedder det? Pænt irriterende ting herop. Ja. Hvor må man sige. Jeg har på fornemmelse, at min motor skyder efter det. Jeg tror, at min motor er døde, gjorde den ikke? Nej. De fører nu i hvert fald. Løb! Ah, fuck det. Det var en af de lavede stjålet. Der er bare med de her motorer. Det var alligevel også en, jeg stjålet. Jamen, det var totalt lige meget. Jeg var... Gunsflips is the way to go. Men i hvert fald, så er det noget motor fra vores side, der skyder på mig. Det er fordi, der er alt for mange mænd der. Jamen, kan du så ikke sætte dem på hold fire? Nej, så glemmer man bare at unhold dem igen, så er det ikke. Ja, så er de ikke noget værd alligevel. Ja. Jeg prøver lige at sætte dem på hold fire. I hvert fald ramte du mine mænd igen. Det skulle være det sidste skud. Det ramte i hvert fald mine. Har du stadig problemer på midten? Nej, ellers en tank lige nærheden nu. Conscript, take that weapon! Hvad er det for noget, det der? Light machine gun. Skal have flere conscripts.
Repeat, rifle moving out. HMG crew is ready. Move orders received. Oh fuck, de er i gang med at lave major assault hernede. Red Army and your service. Men det er godt, jeg har en... Åh, med den granat, og så nagt dem alle sammen, please! Åh, hvorfor fejler du mig? Hvem fejler hvem? Min mænd. Skal jeg komme op og hjælpe lidt? Ej, jeg tror, jeg klarer den lige indtil videre. Jeg kommer med tank support med min egen tank, nemlig. Uah! Jeg har stjålet en af deres vehicles, jeg kommer ned og hjælper med den. Au, de har stjålet en af mine anti-tanks ting. Så er det død irriterende. Der er kraftigt en sniper der. Åh, det er sjældent, de bruger dem, synes jeg. Snipersne er syge som tyskere, de kan godt finde ud af at slå ihjel. Det kan de sagtens. Au. Sådan der, han døde, du svin. Heldigvis. Og alle mine conscripts er level 2 veteraner. Jeg har... Jeg ved ikke, om jeg har nogen veteraner. Jeg tror, de fleste af dem, de dør, før de når de veteraner. Altså, reinforcements er også en dårlig idé. Oh my god, alle mine soldater var... Nej, det er billigere. Hey, hvem er det, der løber lige forbi en sniper? Det kan godt være mig. Det var ikke mig. Det er dig, Axel. Meget vigtigt. Meget farligt. Det er han. Ja, det er din force er billigere, plus du beholder veteranen. Jeg ved det godt, men jeg har kørt en speciel spillestil, der siger, at jeg ikke... Du har kørt russespillestil. Jeg kører russespillestil. Jeg må ikke reinforce med. Kun guard units. Og guard, alle mine soldater hernede, de er bare blevet slået ihjel af nogen, fordi de står med ryggen til. Shot that one. Okay, de flygter. Så rammer jeg ikke. I ryger lige tilbage. Oh my god, mine soldater bliver så smadret her. Okay, der er der løb. I bare konstrips. Det er... Åh, fedt. Seriøst, jeg flyttede lige mit den der, så sagde det bare skum lige der, hvor han stod. Okay, der er... Vi har rigtig mange... Jeg kalder angreb R-attack igen. Altså, jeg synes altid, det område, det er under angreb. Altså, nu må vi altså til at gøre noget ved det. Jeg tror bare, at vores angreb er under, vores ting er under angreb konstant. Det er de også. Vi har en anti-airgun her. Altså, din MG der, okay, den døde bare lige meget. Jeg ved ikke, hvor den var. Machine gun ready. Build more conscripts. Jeg mister bare mænd helt let, og det er jeg kommer op og hjælper dine mænd heroppe, Axel. Ej, jeg er ikke mænd helt der. Ej, hvad laver du? Nå, er det dig, Henrik? Du må ikke hold back! Jeg skulle lige til at smide en granat! Jeg kommer med andre ting. Nej, nu bliver de pinned, inden de nåede at kaste lortet. Jeg kommer med andre ting, bare rolig. Kast nu lortet. Vågn op og kast lortet. Det kan være, at vi skulle til at bygge dem, der giver ekstra ammunition og sådan noget. Au. Farvel. Ja, det kunne være. Lægger der nogle bazooka rundt omkring eller sådan noget? Fordi der ligger bare røv mange lig på min skærm. Kan man egentlig gøre sådan, så der er flere lig, der bliver liggende? Det bliver lige nødt til at tjekke. Det må man tjekke, men jeg ved det ikke. Men lige på min skærm er der fucking mange lig overalt. Jeg kan godt lide, at der er nogen, der er gået forbi ens forsvar her.
Det er Axels ting, der vi skulle gå derop. En bazooka mere? Jeg tror, jeg laver et ingeniørteam med bazooka. Tja, det kunne være, jeg skulle have nogle flere ingeniørs. Oh god. Okay, jeg vil ned og have det viewpoint dernede nu. Jeg tager midten nu. Jeg prøver at tage midten nu. Fint nok, jeg... Bare se, hvor længe jeg kan holde det, sådan så man bare får noget fuel i et stykke tid. Jeg skal have nogle flere conscripts. flere! Ja, mit mor! Har nogen stående hjemme i basen? Seriøst, der er slet ikke noget på midten, jo. Det er fordi, vi har holdt dem ret beskæftiget op i toppen. Ja, bare. Hvorfor nede? Der er motor nede i bunden. Åh, oh, yeah. Fuck! Ikke fucking igen, mand. Kom, engineers. Vi har en area to secure. Ja. Det er derfor, jeg skal have flere konstrukt. Er der ikke nogen, der kan hjælpe mig med at tage det ud? Jeg har ikke rigtig noget at tage det ud med. Tage ud hvad ud? Monteret hernede. Du skal da bare løbe direkte ind i dem, i stedet for at stå og skyde på dem for lang afstand. Jeg løb dog direkte hen i dem. Jeg har fundet nogle mænd hernede nu, det havde jeg ikke lige før. Charge them! Jeg kan godt gå lidt tættere på, men det sætter dine mænd i Jamen pas på, jeg gider ikke blive beskudt af din morterer, så hold dig væk. ikke blive skudt af det du har der. Ikke noget, du har ikke noget valg i det. Du har ikke noget at sige i det her. No. Jeg vil også gerne have din morterer væk. Jeg har slået morterer, jeg ved ikke, der er et til morterer eller hvad? Support mig på midten, vil det være godt? Hvad er det? Er det din morterer, der skyder på mig nu, eller hvad? Nej. Jeg har i hvert fald et motor, der sidder og skyder noget. Ja, men der er ikke nogen fjender herovre. Det er kun mine mænd, de skyder på, så... Ja, okay, vi havde det viewpoint, så længe det varede. Nej, jeg kommer ned nu. Jamen, de tager det nu. Hvad mener vi gør sådan der? Jeg har brug for mere luft. Nå, jeg har ikke brug til at give luft. Nej, fint dog så lige nu. Ja. Au, hvad bruger den for nogle skud den der lige nu, mand? Det er fucking meget, den skader. Au! Den der, den vil du gerne have hjem, Peter. Det vil jeg i hvert fald! Så fuck alt andet, mand. Jeg vil gerne have det lort hjem. Conscripts here. Se ikke du hoster. Nej! Hvordan kan det være? Det ser godt ud, ja. Hvordan kan det være? Hvad for noget sker? Hjælp mig! Hjælp mig! Jeg vil ikke miste den der, den er meget dyr. Der er en masse mænd her, jeg prøver. Nej, okay. Jeg er så pisse irriteret over, at de bare trænger igennem vores linje, som om at det er ren saftevand eller sådan noget. Jeg følger efter dem, bare roligt. Aua! Jeg kommer og hjælper med at tage midten på Henrik. Der er et af vores artillerier, der skyder på mine mænd nu. Pas på, Henrik, det er bazookamænd, kom væk! Og der er AT også på dig. Fedt, at jeg lige mistede min veteran ting. Gå, gå, gå! Åh oh, nej. Engine jeg mister den der. Ja. Ja. Tag det motor til, så er du i orden. Ja, og så gik du ind i ilden, sådan til dine egne mænd brænder op. Du er dygtig, Axel. Jeg er fucking ligeglad med mine conscripts. Køber bare nogle nye. Replacements! Godt, jeg ikke er soldat for Axels Army.
Ja, det er du ret glad for, tror jeg. Go, go, go! Ja, det er jeg. Nå ja, jeg skulle pusse ind på midten, ja. Sådan var. Jeg er allerede på vej. Jeg tager bare begynde min zone og fire her. Oh shit, de har meget derop. Okay, jeg løber kraftet med nærkamp med de der psykomænd, der er mig fri. Au. Au, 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 de har meget lort herop. Hvorfor har jeg ikke noget at bump med nu? Det kunne man da godt bruge. Jeg er på vej ind mod midten nu. Jeg folder back. Oh! Det er ikke mit, den der. Og okay, jeg er faktisk klar til at pushe herover. Okay, den der MT, jeg ikke har med bygget, den skal hernede. Ja, den er allerede kommet. If you want it, we will take it. MG squad, I need you down there. Shit. Der er helt vildt mange goodies her, når jeg skal have fingre i. Jeg kommer med tanks, hjælp, dreng! Panzer swag, helt sikkert. Så snubber jeg lige. I take this to the red army! Hvis der er nogen, der bare smadrer den der AT der, så vil jeg være glad, så føler jeg mig mere sikker ved at have jeg mine tanker. Jeg kan sætte et luftangreb ind på det, skal jeg? Nej, det er fint, den er død. Jeg kan godt sætte et luftangreb. Jeg sætter luftangreb ind. Her. Ja, tak for lort. Og I skal også hjem. Here we go. AT gun here. We are relocating this gun. HMG crew is conscripts hit. The motherland. Charge. Holding it is another. That looks like a good spot. Kom så, jeg kan se, vi ikke får fuel. Åh, vi får 29 fuel lige nu. Det er fandme rart. Henrik, vi rykker længere frem, eller hvem er det der? Jo, det er Henrik, kom så! Du har tank support! Jeg pusher på, på øen dernede. Åh nej, de vil tage det der igen! Ja, det kan de. Oh fuck, bazooka mennesker! Nej, det er lort! Okay, sådan, skide godt. Peter, du skal lige passe på, fordi jeg har monteret i området. Ja, men jeg gør bare sådan, at vi stadigvæk får fuel for den ved at stille mig ind i lortet. Okay, jeg kører lige ned med mine tanks. De kommer igen bagefter. Ja, det er fint, at vi har en MT42 her nu. Ah, nu får vi ikke lige så meget fuel mere. Jeg er i gang med at overtage øen. Sådan, Axel. Vi er godt nok også ved at give dem tørt på, og de kan vist ikke helt finde ud af, hvad de gør lige nu. Plus, jeg kommer også med tanks nu. Der, garantier. Get out of there.
Det der, det kan i hvert fald ikke have været mig, der smed Det er altid dig, Henrik. Altid Peter. Fuck. Hvad sker der? Hvad er Peter? Er du frisk på, at vi tager direkte i deres base bagefter? Det synes jeg næsten skal gøre. Det skal vi. Jeg er gået i gang. Eller jeg gør det lige så stille. Lige om lidt, så kan jeg bombe ind i den. Jeg holder linjen lige her, og så har jeg på vej med min artilleribil. Jeg flamperer bare herovre. Barbecue time! Okay. Så blev det barbecue time. What the fuck? For the motherland! Oh nej. MG! On the way! Bare kør nu, for helvede, din bil! Okay, der er en tank, der er kommet forbi os alle sammen! Panzer 4. Ja, det er stadigvæk fint. Det er ret irriterende. Jeg tror, Rusland var bedre kendt for deres infantry charges. Ja. Det tror jeg også. Det er det, jeg laver. Oh god, vi har en anti-tank hernede. Oh, hvor er min guard units? Der er min guard units. Take it out. Jeg er også begyndt at tage artilleribeskydning. Hvilket jeg ikke prøver mig særlig meget om. Nej, jeg så rammer den lige præcis der, hvor mit guard units er. Frag out! Jeg skyder ind på deres base nu. Fuck that machine gun up! Okay, havde jeg ikke købt nogle flere units hernede til? Hvor så ikke der bedt dig om at skulle skyde? Den der tank er da ikke lige dig, hva? Forståeligt nok. Let's get out of here, comrades! Airstrike has been authorized. Fresh guards troops are standing by. Acknowledges attack orders. Conscripts here. Mean conscripts, de kæmper. Vi har mistet dit stadion over. Ved du, det er meget skadet. Okay, det er en motor, der skyder på det. Bark. Så kommer der bare, men så rammer motoret alligevel. Jeg kører direkte ind i det sted for ever. Men lige nu får vi så meget fuel, så jeg kan masseproducere ting. Jeg kan masseproducere lortet. Ja. Nå. Henrik, vi angriber nu. Vent, jeg skal lige have et par tanks med ind i banen. Yes. Okay, du angriber, jeg kommer så snart, det hele det tillader mig. Eller jeg er bare ved at gøre sådan, så jeg kan holde linjen. Jeg er bare træt af muterer, der hele tiden skyder på mig eller et eller andet. Ja, det her skal du godt forstå. Jeg siger til ham. Og så... Hvem er det, synes jeg lige her? Fyre! Og så er det tid til... Jeg går ind. Kolonnekørsel. Sendte jeg ikke nogen flere punch? Tag den der. Jeg kommer, Henrik, hvis du har brug for mig, men ellers så bumper ellers jeg bare. Ellers har jeg sgu brug for dig hernede. Jeg bliver anfaldet pænt meget.
For Stalin, one soldier. Hvis vi kan holde dem hen i deres base, vil det være ideelt. Ja. Au. Min tank er out of control nu. Yes. Hvor er mit artilleri? Det kommer der. Plus, jeg laver massive infantry charge. Okay, Henrik, du charger. Jeg er nødt til at samle min her op igen. Den tank der, den var ret meget vigtig, den jeg tabte. Vi har et problem herop. Har I noget at sende derop? Jeg sender bare en crunch. Nej, jeg er løbet tør for mandeplads, og jeg charger den med det hele nu. Okay, jeg sender nogle flame flow. Jeg sender flame flow. Hvad er mine guards der? Jeg sender mine guards op over til en ny punkt her. Vi har mere conscripts at our disposal. Det er dejligt. Kæft, de rammer jo alle sammen for langt, mand. Det er fuldstændig sindssygt. Jeg elsker, de løber rundt med den der anti-tank-rifle og skyder efter fjenderne. Det ser fuldstændig latterligt ud. Pow, pow, pow. Take that, you fucking bastard! What do you need? Piss. Pas på, Henrik, din tank bliver skudt på. Ja, ja. Den ene blev nemlig dræbt. Ja. Jeg bomber igen. Okay. Det blødte dem i hvert fald meget kraftigt op. Det kunne de ikke lide, tror jeg. Åh, det er stoppet igen. Hula! Jeg tror, vi vinder nu, gør vi ikke? Jeg sætter alle mine mænd til. Jeg sætter alle mine mænd til at guarde os her. Hvad mindre de lige pludselig har alt for mange ting, og sådan en lille mærke, som man bare tænker, så kan vi bare sådan for eksempel de der åndssvage bazookamænd, der kommer her fra siden. Bare rolig, alle mine mænd kommer nu. Bortset fra dem, der de løber lige med at prøve at overtage dem der. Vend om, eller vinder om. Jeg elsker, når de løber rundt med den. Og så kom de lige. Sådan, de er døde nu. Okay, kan der lige et par stykker med ind. De er så going to die now. Kom, de skal gøre. Jeg elsker at rose den til MP, den er fucking nice. Er vi snart færdige med den ene base dernede? Ja, den er vi færdige med nu. Jeg bomber den næste, MP. Fuck, der er min egen mænd, de løber. Den ene, han løber ind og tænder, men det er sindssygt. Sådan er det. Det er russernes stil. I'm gonna burn myself. I'm going to burn myself, and that's right now. Det er tager du. Og jeg bomber den næste base. Pas på, Henrik, med at gå derind til den der. Åh, det er Axel, der er på vej derind. Ja, jeg er næsten ikke mere end den frie tilbage. Åh.
Jeg har nemlig ikke andet end infanteri, eller jeg har ikke andet end infanteri. Jeg elsker, når man når her, så kan man bare sætte dem på attack over det. Charge! Oh, jeg bomber den her base igen om 6 sekunder. Ah, far der sagt nu. Kraft, man kan bygge sådan nogle stripwire på den her. Jeg ved ikke, hvad de gør. Det er meget sejt, det. Det her var faktisk en god kamp. Det var en luksuskamp. Ja, du var ret lige. Ja. Vore soldiers into the battle. Det er ikke noget, vi ser hver dag. Normalt er vi ved at få fucking mange kass. Vi er bare ved at være ret gode. Lige til at starte med, plejer vi altid at få mange fucking mange kass. Yeah, GG. GG, ja. A glorious victory, comrade. Comrade, this is a glorious victory. Ja, yes indeed. Axel, jeg prøver i hvert fald at få lagt en video i morgen. Det vil være meget luksus. Jeg håber jeg på, men det er ikke sikkert, fordi at The Last of Us udkommer i morgen. Men kan du ikke bare sætte den til at redigere ja, den? Og redigere så et eller andet, og så smide det op, ja. Det gør jeg bare. Det tager jo ikke, det tager jo højst sådan 20 minutter, eller det, højst 10 minutter. 40 år. 40 år. Og hvad? Next Unlocks. Jeg har fået mulig nice Unlocks. Ja, jeg har godt nok også fået mange Unlocks. Jeg blev level 17. Det var en dejlig kamp. Skal vi se, hvem der slår flest ihjel og sådan noget. Units killed. Jeg fik 202 kills. Jeg havde en soldat, som slog 206 kills, 50 ja. Mænd ihjel. Overview. Okay, jeg var den, der havde mindst og mistede flest. Conscript for the win. Nej, Conscript virker ikke. Det virker da meget fint for mig. Jeg kunne i hvert fald meget godt lide det. Jeg producerede 21 conscript, så jeg mistede 11 af dem. Igen, jeg er glad for, at jeg ikke var i din army. Ja, kan jeg sgu godt forstå. Når et eller andet sted, så kan du godt forstå det. Ja, det kan jeg sgu godt.